kristendommen taler man om en grundmyte, som er fælles for mange af alle de kristne retninger sådan set. Og det handler om, hvordan Gud frelser mennesket. Det definerer man også som den frelseshistoriske linje, og allerede det begreb kan man se nogle ting. Begrebet linje afspejler, at vi har med et lineært forløb at gøre, i modsætning til buddhisme, der er jo så mere opereret med et cyklisk forløb, hvor man bliver genfødt igen og igen og igen og igen. Så ligger der også noget i det frelseshistoriske. Og det er faktisk den her pointe med, at troen på, at Gud åbenbarer sig i historien. Gud griber ind i den aktuelle historie. Derfor kan man også se, at han frelser mennesket, den måde han frelser mennesket på, indgår i den almindelige historie. Det afspejler også, at man jo i det kristne helligskrift taler om det gamle testamente og det nye testamente. Testamente betyder faktisk aftale eller pagt, og det henviser til, at Gud gennem historien har stiftet pagter med mennesket. Hvis vi så ser på det her lineære forløb, som udgør Guds frelse af mennesket, så kan man sige, at det starter her, den her med skabelsen. Hvis vi kigger på et skriftsted, så ser man her følgende, taget fra første Mosebog. Gud sagde, lad os skabe mennesket i vort billede, så det ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget, alle de vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det, som mand og kvinde skabte han dem. Mennesket har altså en Guds billedlighed, der gør, at man ligner Gud. Og det har jo selvfølgelig givet anledning til mange fortolkninger. Men en af dem handler blandt andet om, at mennesket har en særlig position, måske i kraft af det her med, at de skal herske på jord, og måske også i kraft af, at man har, man har en forstand, som de andre dyr ikke har. Noget af det, der også er væsentligt, det er den her. Gud så alt, hvad han havde skabt, og han så, hvor godt det var. Skabelsen er som udgangspunkt harmonisk. Det er godt. Skabelsen er god, og der er harmoni, ikke? Hvis vi trækker færd, kan man sige, at Gud har skabt verden, og verden er derfor selvfølgelig god. Mennesket har fået en særlig position på grund af den her Guds billedlighed. Det er altså sådan set, hvad der sker, kan man sige, skabelsen som noget af det første i menneskets historie. Men umiddelbart efter går det galt. Og det er menneskets skyld, at det går galt. Og det er jo det, man i kristendommen definerer som syndefaldsmyten. Det, der sker i syndefaldsmyten, det er, at Gud har forbudt mennesket at tage af frugten til træet om kundskab om godt og ondt. Og det gør mennesket, og det medfører en straf, som for alvor og helt afgørende forandrer menneskets situation i verden. Vi ser det her. Til kvinden sagde han, jeg vil gøre det tvangerskab plagsomt og pinefuldt. I smerte skal du føde dine børn. Du skal begære din mand, og han skal herske over dig. Til Adam sagde han, fordi du lyttede til din kvinde og spiste af det træ, jeg forbød dig at spise af, skal agerjorden være forbandet for din skyld. Med møje skal du skaffe dig føde til alle dage. Og så står der blandt andet også til sidst, at han jo menneske ud, og øst for Edens have anbragte han keruberne og det lynende flammesværd til at vogte vejen til livets træ. Syndefaldsmyten definerer man også som problemmyte i kristendommen. Det har noget at gøre med de problemer, der kommer ind i verden. Jeg tager lige den op igen. Man kan se, at der kommer en straf, som medfører et problem for mennesket i verden. Kvinden skal nu føde smerte, manden skal arbejde hårdt. Det, der kommer ind i verden, det er lidelse. I kraft af, at mennesket har spist af træet til kundskab om godt og ondt, så kommer der også endnu en instans ind. Det er det, der handler om synden. Når man nu godt ved, hvad der er rigtigt og forkert, så er man pludselig også en synder, for man gør jo ikke altid det, man ved er rigtigt. Og det sidste, man har ikke længere adgang til livets træ. Mennesket skal nu dø. Og det er altså de problemområder, som kommer ind i verden, og derfor man også definerer den her myte som problemmyten. Det medfører selvfølgelig også en forandring i forholdet til Gud, fordi nu er man jo pludselig ikke i paradishave med Gud, men smidt ud. Gud lover dog selvfølgelig, at der nok skal ryddes bod på den her splittelse, og det er blandt andet noget af det første, der sker, det er med de her pagtslutninger, han stifter. Dem har han en række af i det gamle testamente. Nogle af de væsentlige er den pagtslutning, han laver med Abraham, hvor han lover Abraham, at han skal være stamfar, og jøderne vil blive et stort folk. Til gengæld skal han så love at dyrke Jave og tilbede Jave.
Den anden afgørende pagt, det er jo som Moses-pagten, hvor Gud kommer med lovene, 613 bud, som jøderne skal overholde, og til gengæld er de jo så hans folk. Man kan sige, øh, noget af det, den måde man kan læse det på, det er selvfølgelig, at man kan se det som en håndsrækning for Gud, at nu forsøger han at genoprette den tabte harmoni. Jøderne skal være et udvalgt folk, de skal overholde loven, til gengæld skal de jo selvfølgelig Guds bud, og selvfølgelig også dyrke kun Jahve. I kristen kontekst, der tolker man det sådan, at jøderne ikke evner at overholde Guds lov på den rigtige måde. De er ikke i stand til at genoprette den tabte harmoni. Det forøger i virkeligheden kun synden, fordi at de hele tiden bliver bevidst om, at lovene bliver et spejl til mennesket. En bevidsthed om, at de jo ikke kan overholde den lov. Altså i virkeligheden, mennesket er en synder. Mennesket har brug for en udefra til at frelse sig. Det medfører også følgende her, at der jo kommer en række profeter, blandt andet Esajas en af dem, som profeterer, at der vil komme en frelser, en messias, som skal hjælpe mennesket, for vi er ikke i stand til det selv. Et af de afgørende tekststeder, som de kristne tolker som et tegn på, at Jesus selvfølgelig var messias, det er Esajas 53, som faktisk ikke anerkendte jøderne som en messias profeti. Men hvis man læser her, han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Han blev straffet for, at vi kunne få fred, ved hans sår blev vi helbredt. Og der er mange profeter, og fælles er blandt andet, ja, der er flere ting til fælles, men de forkynder altså, at der vil komme en messias. Linjen fortsætter, og der kan man så se, at det vi når til her, det er det, man i kristendommen definerer som løsningsmyten, fordi det er en myte, som er parallel med problemmyten, og i virkeligheden løser eller frelser os for de problemer, som syndefaldet fik ind i verden. Man kalder også det, der sker med Jesu død og genopstandelse for den nye pagt, og de kristne mener, at det er forudsagt i det gamle testamente. Jesus, han er Adams modstykke, hvor Adam han bryder Guds bud og syndig jo på den måde, så kan man sige, at Jesus er fri for synd. Det, at han dør og genopstår, er også et tegn på, at nu er synden sonet, vejen til frelsen til mennesket er banet. Men man har også den tanke, at den her tilstand slår altså først igennem ved dommedag. Så det er sådan på et principielt plan af mennesket frelst, tilgivet, synderne er sonet, men vi synder stadigvæk. Vi dør stadigvæk. Det er også stadigvæk lidelsesfuldt at leve. Så den tilstand vil man altså først se for alvor slået igennem her ved dommedag. Hvis vi tager fat i dommedag, så de tanker, kristne har om den, det er jo i virkeligheden det, der sker ved tidernes ende. Det er sådan en nyskabelse, og der kan man se parallellen til skabelsen her. Det er altså på en eller anden måde det, der genopretter den oprindelige intention med skaberværket, den harmoni, vi så før mennesket gik ind og ødelagde det. Man har også en tanke om, at Jesus vil komme igen, Guds rige vil opstå, mennesket vil genopstå, og mennesket vil fordele i det evige liv. Altså her er døden også overvundet. Det man så kan stille sig selv spørgsmålet, hvad så nu? Hvad er det for en tidsalder, vi befinder os i nu? Og det kan man sige, duen er jo et symbol på Helligånden. Det har noget at gøre med, at kristne stadigvæk tænker på, at Gud er til stede i verden i form af Helligånden. Og det er i virkeligheden kirken, som er det forum, hvor Helligånden, eller de troendes fællesskab, er der, hvor man mærker Helligånden, Guds ånd. Det indebærer også, at tanken er altså nu, med den her nye pagt, så har vi ikke længere den gamle. Og det betyder også, at vi skal ikke længere fokusere på at overholde Guds bud. Vi kan ikke overholde Guds bud. Vi er jo syndige. Så vejen til frelse handler om at tro på, at Jesus var Messias. Og Jesus har frelst os med den gerning, han gjorde, da han døde og genopstod. Det er den forestilling, mennesket har om frelse, og som kommer til udtryk i kristendom. Hvis man skal sætte dem op over for hinanden, så man sige, man definerer jo kristendom som en frelsesreligion. Og i det ligger der, det er der rigtig mange religioner, der er. Noget, og det varierer meget, hvordan man opfatter frelsen, men et fælles udgangspunkt i alle frelsesreligioner, det er jo det her med, at mennesket befinder sig i en situation, som ikke er ideel.
Der er så nogle problemer i verden, som ikke er optimale. Og det er også det, man ofte definerer som problemmyte. Og det er klart, så følger der også en idé om, hvad man skal frelses til, som så er løsningsmyten. Men hvad problemet er, og hvad løsningen er, det kan jo så variere meget i de enkelte religioner. Hvis vi går hen og ser specifikt, stiller de to ting op i kristendommen, så kan man sige, som en gentagelse her, problemet er den straf, mennesket får ved syndefaldet. Nu kan vi kende forskel på godt og ondt, men prisen er også, at vi jo altid har skylden for at have gjort noget forkert, for vi ved jo godt, hvad det rigtige er. Mennesket er en synder. Menneskets liv er også på mange forskellige måder hårdt arbejde. Det er lidelsesfuldt, og alle mennesker skal dø. De tre problemstørrelser er det, der udgør problemet i menneskets verden. Løsningen er jo så netop døden og genopstandelsen, Jesu død og genopstandelse. Og for at kunne forstå det, så skal man altså se Jesus som et modstykke, det modsatte af Adam, ikke? Og der er logikken sådan her, at Jesus er jo både 100% Gud og 100% menneske. Også det, man kalder tonaturslæren. Men i modsætning til alle andre mennesker, så er han fri for synd. Han lever altså et liv, som er helt uden synd, men som samtidig også er vid til at skulle mindske de lidelser, mennesket går igennem. Ved sin opstandelse, så overvinder han alle områder, altså lidelsen og døden, og derved principielt set også skæbnen. Så de størrelser, som kom ind i verden med Adam, har han altså overvundet. Og det mennesket nu skal gøre, det er at tage imod budskabet, så man kan fordele frelsen. Men frelsen slår altså først igennem ved tidernes ende, altså ved dommedag.